Nu skal vi lære at lave de flotteste glitter-tattoos. Det du skal bruge er din glitter-tattoo stencil, 2 pensler, en smal og en bred, hudlim og en masse farvet glitter. Jeg anbefaler, at du finder en affaldspose og noget papir frem, så det er nemt at rydde op undervejs. Læg dine forskellige glitter-tattoo stencils ud, så børnene selv kan vælge, hvad for en de vil have på. Lad barnet vælge maks 2 forskellige farver glitter. Åbn glitteren, så du nu har det hele liggende klar. Så tager du stencilen og piller det hvide papir af. Vær opmærksom på, at det sorte stadig sidder fast på det gennemsigtige. Glitter-tattooen skal nu sættes på barnet. Det mest populære sted er på armen, og det anbefales at ikke sættes et sted, hvor der er for meget hår, eller i ansigtet, da glitter-tattooen kan holde ret længe. Sørg for at trykke stencilen godt fast. Så hiver du forsigtigt det gennemsigtige plastik af. Det kan være lidt svært, men sørg for at det sort bliver siddende på huden. Er det sort flappet lidt op, kan du forsigtigt trykke det tilbage på plads. Så tager du din hudlim og smører et tyndt lag ud over stencilen. Sørg for ikke at komme på den anden side af den sorte stencil. Så dukker du dine 2 forskellige farver glitter på og børster forsigtigt resterne af med den brede børste. Til sidst hiver du forsigtigt stencilspapiret af, og bum, nu har du din flotte glitter-tattoo. Imellem hver glitter-tattoo kan du lige tørre penslen af i et stykke papir eller køkkenrulle. Så er du klar til at lave din næste glitter-tattoo.